God tidspunkt og velkommen til en ganske særlig udgave af Noget om Spil. En subpodcast til det gode brand Noget om Film. Yeah. Jeg sidder her sammen med min medvært Peter. Hallo. Og Peter, i dag så er det en helt særlig dag, fordi at den her podcast også bliver lagt op på Eurogamers hjemmeside. Fordi vi skal tale om Dark Souls 3. Er der ikke en hjemmeside, der hedder Eurofilmer? Du kan lave den, jeg tror du kan købe den for meget billige penge. Okay, umiddelbart. Det gør jeg så. Men Peter, du har prøvet ihærdigt gennem de sidste mange episoder at snakke om Dark Souls 3. Ja. Og nu får du endelig lov til det. Ja, ja, ja. Så vil du holde din kæft resten af tiden. Nej. Sikkert ikke. Det bliver jo sandsynligt. Men til alle jer derude, som lytter med for første gang ind på Eurogamer, eller hvor I nu lytter med, så er det her en podcast, hvor at, Peter og jeg og et udvalg af forskellige værter, vi snakker primært om en masse forskellige film, men også om spil fra tid til anden. Det kan vi også godt lide. Så I kan følge os ind på nogetomfilm.com eller facebook.com/nogetomfilm, og I kan også måske finde nogle flere episoder her på Eurogamer i den kommende tid, nu må vi se. Men Peter, vi skal snakke lidt om Dark Souls 3. Det skal vi. Og før vi går i gang med det, skal vi så ikke lige høre, sådan, hvad er vores forhold til Souls-serien? Hvad har vi spillet? Det er så det hele, men det er så det ordentligt overstået. Men hvor stod vi på vognen, og hvad er vores oplevelse? Peter, lad os høre dig. Jamen, jeg kan godt sagt, jeg startede med at spille Demon's Souls tilbage, da det kom ud. Og spillede det i noget tid, og faldt egentlig fra. Spillede du Demon's Souls dengang? Ja, men i kun, altså sådan, I don't know, sammenlagt 5-10 timer måske, men hen over noget tid. Og fangede det ikke helt, og sådan, at det klikkede ikke med mig. Jeg synes, det var meget fedt, men der var et eller andet ved det, der ikke det klikkede med mig, så jeg kan ikke lige huske, hvor præcis, men jeg røg sådan lidt ud af det igen. Og så spillede jeg så Dark Souls 1 og blev hooked der, og har spillet det en del gange efterhånden. Jeg har spillet Dark Souls 2 nogle gange, og har spillet Bloodborne nogle gange, og er nu tæt på at have spillet Dark Souls 3 en hel gang. Mm. Og har spillet, og har sidenhen gået tilbage og gennemført Demon's Souls et sted derimellem. Mm. Og spillet det lidt videre og sådan. Ja, jeg stod på lige en lille snært tidligere, fordi jeg importerede den japanske version af Demon's Souls, og spillede det, og så synes det var herligt, at købte sådan en amerikansk version, der den kom også. Og, jeg elskede Demon's Souls lige fra starten, vil jeg sige. Det bankede jeg igennem, det er ikke så langt, som de andre. Men det havde sådan en ting, som jeg godt kunne lide. Det havde noget, som jeg af en eller anden grund er helt vild med, som er sådan et meget grindy aspekt af spilmediet, hvor man skal rundt og lave det sammen igen og igen og igen for en meget begrænset belønning. Måske klikker også, som et meget godt eksempel. Jeg ved ikke, om Souls-spillet lige præcis er en klikker, men ikke lige frem. Og lidt, måske lidt. Men jeg ved ikke, der var meget noget over det. Det, sådan, det var underligt, det var obskurt, det var sært, det var alt det, jeg godt kunne lide. Det var meget obskurt, Demon's Souls dengang. Jeg har sådan tænkt lidt over det her de sidste par dage, fordi jeg har spillet rigtig meget af mange af de forskellige Souls-spil her på det sidste. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg vil sige, at jeg synes, Souls-spillene er særligt japanske. De er meget obskure, men de er meget sådan japansk vestlige på en eller anden måde. Det er ligesom om at se Vesten igennem en japansk linse, eller sådan, som japaner tror Vesten er, eller sådan noget, eller vestlig fantasy er. Jamen, det er jo også lidt det, jeg sagde, gjorde egentlig, ja. Altså den udtalelse om sidenhen, at især narrativt, noget af det, der var inspirationen for ham, var dermed, at han som ung læste en masse fantasybøger på engelsk, og forstod ikke en skid af det, sådan bits and pieces. Mm. Og på en eller anden måde, derigennem forelskede den her, brudte narrativ struktur på en eller anden måde, hvor du kun får bidder på underlige tidspunkter, og sådan noget, så stykke det sammen. Så altså, på den måde er han i hvert fald også inspireret et eller andet fra Vesten. Og jeg vil nu også sige, sådan rent gameplay-mæssigt og systemmæssigt føles det ikke super japansk. Altså, måske lige Demon's Souls og Dark Souls 1, hvor menuerne ikke er så skide hjælpsomt designet. Jamen, jeg ved ikke, om det er så meget japansk, som det bare er sådan skurt med vilje. Det ved jeg nu ikke. Altså, det er en tendens i japanske spil, at menuer er semi-dårligt designet. Ja, menuer er meget underlige. Ja. Men det er også, altså, Demon's Souls er enormt dårligt til at forklare ting visuelt og med tekst i sine menuer. Ja, det er meget uigennemskueligt på en eller anden måde. Det var også en del af charmen ved det, synes jeg. Der er nogle ting, som for eksempel, hvornår spillet skriver strength, dex, int og sådan noget, ja, ja. Og hvornår spillet bare viser, der nogle ikoner, som du overhovedet ikke kan tyde. I Demon's Souls især er ikonerne utydelige. Det var det bedste. Men jeg ved ikke, altså Souls-serien har også, og Bloodborne har også haft langt større succes i Vesten, end det har i Japan. Ja, ja. Så der er ikke været noget over det, tror jeg også, at det er mere vestligt, end man lige skulle tro. Det tror jeg også umiddelbart, det er. Men altså, jeg synes i hvert fald, det var super sjovt at banke mig igennem det her mærkelige, obskure halløj.
De gjorde mange af de ting, som jeg godt kan lide ved spil, selvom det måske var upoleret, så var det også genialt. Noget af det, som jeg hader absolut mest ved spilmediet, det er spilmediets evindelige fokus på at fortælle historier, der ikke passer til spilmediet. Altså, at nogle narrativer er godt fortalt i en bog, nogle er godt fortalt i en film, nogle er godt fortalt i et spil. Og det, som spilmediet ikke er særlig god til, det er at være film. Fordi, hvilket måske kan lyde lidt underligt, når jeg godt kan lide Metal Gear serien, men det er meget, meget, meget irriterende for mig at sidde og spille et spil, og så se en mellemsekvens, og så spille et spil, og så se en mellemsekvens, fordi det er to fuldstændig forskellige kognitive opfattelser af virkeligheden et eller andet sted. Så når man sidder og ser en film, så sidder man måske i starten og er en lille smule utålmodig, og så på et eller andet tidspunkt, så synker man ligesom ned og accepterer, når nu sidder jeg bare passivt og ser noget. Mm. Og det er det, der hele tiden er så underligt ved spil, der har menneskegrænser. Nu sidder jeg aktivt og gør noget, og så sidder jeg passivt og ser noget. Og det er for mig altid irriterende, hvor Dark Souls og Soulsien generelt altid har været enormt gode til sådan at fortælle sin historie, uden at stoppe mig fra at spille spillet. Det kan jeg virkelig, virkelig godt. Der er ufattelig få cutscenes i det spil. Så jeg tror, toeren egentlig det, der har flest måske. Og det har heller ikke særlig mange. Og, men dem kan jeg egentlig meget godt lide, fordi de sætter ligesom lige scenen. Jeg kan rigtig godt lide introsekvensen til Dark Souls 2. Super flot. Jeg har altså lidt et problem med den, og det er mest... Man, det er mest flit, der. Det der vand. Nej, den er super fed. Jeg mener, efter du kommer hen til at dømme træ, og du møder de her handmaids, hvad fanden de nu er. Fire Keepers er de vel egentlig i det spil. Der har de den her underlige sådan, dialog-ting, hvor de siger sådan, du kommer til at dø mange gange, du kommer til at miste dine souls mange gange. Sådan. Og så en ting, jeg sådan... i stigende grad bryder mig mindre og mindre om ved den her serie, så det er måden, de markedsfører den meget hårdt som den her utilgiveligt hårde spilserie. Især fordi det er den egentlig ikke. I hvert fald ikke Demon's Souls, Dark Souls 2 og Dark Souls 3. Ikke Dark Souls synes jeg nok er det sværeste af det. Demon's Souls er faktisk virkelig det, der straffer dig absolut hårdt. Det gør det, men spillet er bare ikke særlig svært. Nej. Det straffer dig voldsomt hårdt. Men... altså måden det der med Crystal Lizard, som er mega vigtig i Demon's Souls, at der er et fikst antal af dem, hvor mange gange du kan finde dem. Og hele altså vigtigheden af at være, hvad kan man sige, det hedder så ikke Hollow og Human, eller, jeg kan ikke huske, hvad fanden det hedder i Demon's Souls, men det betyder noget mere i Demon's Souls, og det, der er en del færre ressourcer i forhold til at blive human. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg synes grundlæggende, at Souls-serien er, jeg vil sige, jeg synes Bloodborne er det sværeste spil rent gameplanmæssigt, men det er også meget, meget, det tilgiver dødsfald ekstremt meget. I modsætning til så mange af de andre spil. Altså, der sker ikke rigtig noget, når du dør. Det går lidt hurtigt for at komme hen til bosserne igen og sådan nogle ting. Det er et meget hurtigt spil. Det er lidt mere kompakt, hvor Dark Souls er nok, synes jeg, den mest intense kombination. Der er rimelig svære bosser og rimelig svære normale fjender. Stadigvæk rimelig uigennemskueligt spil og menudesign. Kombineret med, at der er sådan en vis form for straf, når du dør igen og igen. Der er blot Dark Souls 2 meget mere tilgivende og generelt bare nemmere. Og... det er Dark Souls 3 så også i højeste potens måske, på nogen måde i hvert fald, i hvert fald i starten af spillet. Dark Souls 3 er, det kan vi komme til, det er en sværdsgrad på en anden måde. Ja, det er faktisk på nogen måde meget anderledes. Det er det. Men ja, i virkeligheden ikke Bloodborne er så, altså Bloodborne havde lidt det problem i starten, inden det blev patchet, at du kun kunne have 99 blood vessels i alt. Og problemet med det var, der ramte du faktisk ind i et irriterende grind en gang imellem. Hvis der var en boss, du havde svært ved, så brugte du alle dine blood vials på den, og så var du nødt til at gå ud og farme lidt. Det tog ikke så lang tid. Det tog ikke så lang tid, at du kunne bare købe dem. Eller helt, ja, men altså, du skulle stadig købe dem. Altså, jeg spillede mest i spillet igen, hvor jeg ikke kunne have mere end 99 blood vials. Jamen, det gør jeg også. Jeg var holdt helt op med at spille det, da den patch kom. Ja. Men der var sådan en enkelt gang eller to, hvor jeg var nødt til at farme lidt og få nogle flere. Ja, og det var sådan lidt irriterende, synes jeg. Især Challenge Dungeons er selvfølgelig lidt... problematiske. Ja, de sidste par Chalice Dungeons er noget af det sværeste i nogen, de har spillet. Men jeg synes stadigvæk sådan gameplay-mæssigt, at det nok er det, der har krævet mest af mig som spiller. Måske også fordi, at man ikke i helt samme grad kan bare sådan snyde sig igennem, som man især kunne i Demon's Souls, og også kan i Dark Souls. I Demon's Souls, der kunne du cheese alting. Altså, der var ikke en boss, der ikke kunne cheeses med en bue i Demon's Souls. Men jeg ved ikke, Bloodborne er sådan lidt... på nogle måder er det sværere, og på nogle måder synes jeg sådan set også, det er nemmere. Altså, der er sådan en grund til, at folk også i Dark Souls 3 spiller meget mere forsigtigt end i Bloodborne. Og det er sådan set, altså det er selvfølgelig fordi, du får et skjold og tung rustning, og sådan, du får lov at gøre det. Det er sådan set også fordi, alting slår meget, meget hårdere, end det gør i Bloodborne. I Bloodborne kan du tanke rigtig meget, faktisk. Fordi ting bare ikke gør så meget skade, og du kan dodge så hurtigt, at du typisk kan undvige de fleste angreb. Sådan. Bloodborne er i virkeligheden et spil, hvor det er rimelig nemt at spille aggressivt. Hvis du vil i Dark Souls, for eksempel hvis du vil ofre dit skjold for at kunne
ved ikke, Pyromancy Flame i den ene hånd, hvor min anden hånd bare altid har det sådan, så er du nødt til at være meget bedre til at dodge, men fordi det ruller langsommere. Jeg vil i hvert fald sige, at Bloodborne var det spil, der lærte mig at spille Soulsien aggressivt. Ja, altså, det synes jeg var mega fedt. Jeg tror også helt klart, at det er en ting, vi har sagt i vild med Bloodborne, var at lære folk at parere, for eksempel. Ja. Altså, og det gjorde han jo så også ved at give en meget større vindue til at gøre det. Men jeg tror også, det betyder, at der er flere nu i Dark Souls 3, der aktivt parerer. Det tror jeg også, og det kan måske føre os over i vores snak om specifikt Dark Souls 3, fordi hvis jeg skal sige én ting, som jeg synes kendetegner Dark Souls 3 indtil videre for mig, så er det, at det er et meget varieret spil på mange måder. Det lægger op til, at du kan spille på ekstremt mange forskellige måder, lægger op til, at der er ekstremt mange forskellige våben, der virkelig føles anderledes. Du kan spille hurtigt, du kan spille langsomt, i langt højere grad, end du har kunnet før. Mm. Omgivelserne er meget varieret, fjendetyperne er meget varieret. Og så er der selvfølgelig det her, som vi bestemt ikke er de første, der siger, men som de fleste siger med, at det føles på mange måder som sådan en greatest hits combination af alt det gode fra Demon's Souls, alt det gode fra Dark Souls, alt det gode fra Dark Souls 2 og alt det gode fra Bloodborne kombineret i en enhed. Ja, og det er jo ikke nødvendigvis det føles sådan, fordi det er præcis hvad det er, og det er klart også hensigten, ja, at det er det. Og det er jo ikke nødvendigvis en god ting, men jeg vil sige, hvis jeg skal lægge ud, så vil jeg starte med at sige, at jeg synes, at det er en god ting. Det synes jeg også. Jeg synes ikke, at det føles alt for velkendt. Jeg synes, det føles som en rigtig god kombination af de ting, jeg super godt kan lide, og jeg synes stadigvæk, hvis man kigger på Dark Souls eller på Souls-serien generelt, så synes jeg, at den serie har flyttet sig langt mere end mange af de spil, man kritiserer for bare at udgive sig, udgive et spil år efter år, altså Assassin's Creed, Far Cry 4, eller Ubisoft spil åbenbart. Ja, hver udgivelse vil ligesom lære dig noget nyt, og lære dig en ny måde at agere på. Yeah. Jeg synes, at Dark Souls 3 er det sådan ligesom variation, der er nøgleordet. Det er de forskellige spil, eller de forskellige kombinationer af de forskellige af de forskellige måder, man kan spille sig vej igennem spillet på, der giver størst succes. Ja, altså, jeg vil sige, altså nu, da jeg ved, der er en del, der, og til en vis grad også mig selv, der savnede det i Bloodborne, at du kunne lave mange forskellige builds. Og det kan du selvfølgelig i Dark Souls 3, der er du også kunne i Dark Souls 2, og det er på den måde bare tilbage her, kan man sige. Men det er også rart at være tilbage i det. Jeg synes, de nye weapon skills giver et fint ekstra lag til kamp, især når man begynder at bruge de her bossvåben, begynder der at være nogle rigtig, rigtig sjove weapon skills, der kan, hvor du desværre får lov at bruge nogle af bossernes angreb på den måde. Kan du prøve at forklare lidt til de her weapon skills, hvad det er for noget? Ja, hvad kan man sige? I Bloodborne, der kunne alle dine primary våben, eller hvad man skal kalde det, de kunne transformere, og havde derfor to movesets og en række forskellige komboer på grund af det. Og sådan. En noget forenklet version af det optræder i Dark Souls 3, hvor alle våben har en weapon skill, skjolde har dem også, talismans og chimes og alt det her, som du bruger ved at trykke L2, enten når du two-handed våben eller det ene eller andet. Og det bruger så en lille smule af din mana eller FP, som er tilbage fra Demon's Souls også, hvor du så, nogle våben går ind i en stance, hvor du kan lave nye heavy og light angreb, og nogle våben laver bare specielt heavy angreb. Altså de gør mange forskellige ting. Og det er sådan, altså sammenligner man med Bloodborne, er det et meget mere simpelt system, end det der var i Bloodborne. Men det er jo så også et simpelt system i et spil, der har mange flere systemer end Bloodborne. Der har mange flere på. Ja, men i det hele taget har mange flere systemer. Ja. Så altså, det passer. Det skulle heller ikke være mere komplekst i det her, synes jeg. Men jeg var overrasket over, hvor mange forskellige ting, man egentlig, altså, der kunne være skills. Altså at man både kan, det kan både være noget, man gør med våbnet, sådan hvis man har et første våben, man får, så laver man ligesom sådan en stikkende bevægelse med sværdet, det gør rigtig meget skade. Den her core-fægte-dips, man får, kan lave sådan en serie af slag og sådan noget. Og, men så viste du mig også på et tidspunkt, at der er våben og skjold, der gør, at man kan dodge, ligesom i Bloodborne. Jeg tror ikke, der er nogen skjold, der gør det faktisk. Men, nej, ikke skjold, men der er kun våben. Daggers. Ja. Indtil nu er det vist kun daggers, jeg har fundet, der gør det, ja. Eller har jeg fundet et? Jeg kan ikke huske det. Jeg tror måske, jeg har fundet et andet våben, der også gjorde det. Jeg har fundet en økse, der også gjorde det. Men hvis weapon skill bare er Bloodborne dodge, det her sidestep, ja, eller noget. Lidt langsommere dodge end i Bloodborne. Lille smule, men det fungerer på samme måde. Og det føles meget Bloodborne-agtigt, når man bruger det. Ja, der er også masser af våben, der buffer dig. Og det ene og det andet. Der er nogle meget besynderlige nogle hister her. Ja, den kølle, man starter med sådan Barbarian, for eksempel, eller Warrior, eller hvad andet. Så er der Warrior med en kølle? Ja, eller... Er det ikke en økse? Northern Warrior? Nå, det går vel den økse, ja. Den ting er nej i hvert fald. Starter i hvert fald med, at buff der også. Ja, så det er en weapon damage buff eller sådan noget. Der er en del våben, der har en buff, der åbenbart giver sindssygt meget poison et øjeblik, hvilket skulle være rigtig nødvendigt til PvP. Men der er rigtig mange sjove ting, man kan gøre med det. Og det synes jeg tilføjer en masse, et godt ekstra lag til spillet. Jeg spillede rigtig, rigtig meget af det, i hvert fald den første halvdel eller sådan noget, med et katana,
i den ene hånd, og et skjold, hvis weapon skill var, eller hvis skill var, at jeg kunne bruge mit main hands weapon skill, uden at tage skjoldet væk. Hmm. Og mit katana havde nemlig en stance, hvor jeg lavede et sweet angreb, der gjorde det meget skade, og havde sådan et bred vifte, den ramte i, eller lavede parry. Så med den kombination fik jeg ligesom både et parry, som nogen skjold giver, men også et angreb, uden at skulle fjerne skjoldet. Og det føles rigtig, rigtig godt. Hvad er dit weapon of choice, så Peter? Jeg er stadig på katanien. Lige nu? Lige nu har jeg faktisk lige opgraderet en Zweihander til +9. Og gjort den refined, så den skaler med strength for dex. Jeg har erfaret efterhånden, at der er et våben i spillet, nu er det godt nok lige blevet nerfed, men som var latterligt overpowered. Som jeg dog ikke har brugt, fordi jeg har ikke, du skal have 50 strength for at bruge det, for at bruge det. Fume Ultra Greatsword hedder det. Men det gjorde så latterligt meget skade, at det sådan one-shotted alle fjender og kunne dræbe bosser på meget få slag, åbenbart. Nu er det blevet nerfed lidt, men det er stadig rimelig stærkt. Jeg bruger så Zweihander nu, fordi så meget strength har jeg ikke. Jeg kører både strength og dex. Udover den, nu har jeg så ikke rigtig brugt den så meget nu, så har jeg faktisk lige brokket, at det er ingen spoiler, fordi det er ikke... Det er en ting fra Dark Souls 1, men den har ikke nogen forbindelse til noget. Claymore? Dragon Slayer Spear, Ornsteins. Unglaive har jeg brugt også, som er en slags halbert. Men er katanien god? Katanien er rigtig god. Den der halbert, synes jeg var rigtig god, da jeg lavede den, og brugte den rimelig lang tid faktisk også. Og den viste sig senere hen, at der var bedre våben. Altså, der er våben, der skaler bedre. Halberts virker ikke super brugbar i træerne. Er det stadigvæk det samme koncept som i... Dark Souls 1 og til dels Dark Souls 2 osv., hvor at du bare fra starten kan finde det våben, som kan være det bedste våben, fordi du bare opgraderer det. Umiddelbart ja. Nu vil jeg sige... Så du siger ikke helt, det var et blot på. Fume Ultra Great Sword er sådan lidt, ja. Og det får du først rimelig sent, men du kan tage et long sword hele vejen igennem spillet, for eksempel. Du kan tage en kniv hele vejen igennem spillet, hvis det er måske ikke det bedste til PvE, men våben er ligesom også meget situational. Der er forskellige ting, de er gode til. Der er nogle våben, der er rigtig gode til PvP og mindre gode til PvE. Ja. Jeg synes, der var nogle af de våben, der var senere i Bloodborne, som var bare bedre end startvåbenene. Det synes jeg ikke. I hvert fald ikke igennem Blood-cyklus og sådan noget. Ikke til alting overhovedet. Dens skade per slag er meget, meget lav, og der er nogle situationer, hvor du gerne vil have våben, der har meget skade per slag. Altså, da jeg fik Blades of Mercy, så var resten af spillet nemt. Men det er jo det er, fordi du har fundet et våben, der passede dig. Ja, det er selvfølgelig også. Blades of Mercy har sådan en stunlock-ting kørende for sig, men den gør ikke så meget skade per slag. Det er rigtigt. Og i virkeligheden er det ikke et specielt godt våben, med mindre du også kører arcane. Fordi den har den lille ekstra ting med, at alle dine dash-angreb laver arcane damage. Det er rigtigt. Jeg synes sådan set, Bloodborne var rigtig godt balanceret i forhold til våben. Det synes jeg også. Det var ikke en kritik af det som sådan. Altså, det er bare, jeg synes alligevel, der var en vis forskel, men det kan også bare være, fordi det er den måde, jeg spiller. Jeg tror, det er personlig præference. Altså, ja. Med Bloodborne var der mange, der netop også sagde, med sådan, det her våben er meget bedre end alle de andre. Der var også rigtig mange, der sagde det om Blades of Mercy, men der var altså der var også folk, der pludselig var sådan, jeg kan slet ikke, jeg har det lortvåben. Dark Souls, det man gør, det er selvfølgelig, man går hen og finder Zweihander lige med det samme, og så går man ned og grinder death, indtil man kan lave til +10, og så går man bare igennem spillet. I Dark Souls 1, måske, jeg vil dog hellere sige Claymore, men... Claymore, det er en mindre investering. Zweihander, lige blevet kåret ind på Dark Souls Reddit-siden som det bedste våben i spillet. I alle spil. Er det det? Det er ikke bare noget, du på? Nej. Wow. Eller jo lidt, fordi det kom bare i finalen med et andet våben, okay. Så ikke, hvad der vandt. Så jeg går ud fra, at det vinder. Det er det for mig, men det kræver en større investering end Claymore. Og for mig, det seneste build, jeg kørte i Dark Souls 1, var næsten pure int-build med spells. Så der passede det mig fint, at jeg ikke blev investeret særlig meget for at bruge med Claymore. Men du har jo ret, fordi det er forfærdeligt at spille med et Zweihander-våben. Claymore er godt. Det er jo sygt. Ja, altså, Zweihanderen har ikke har et stab-hånd. Et angreb. Men den har heller ikke et stab-hånd. Nej, det er Claymore, det eneste, man bruger med Zweihander, det er heavy-angrebet. Det kan slå folk ned. Sådan er det jo det, ofte med. Hvad hedder det? Svinget, når man svinger det, er det lige så langsomt som heavy-angrebet, så man skal bare ikke bruge andet end heavy-angrebet. Nej. Gør spillet lidt simpelt, men man skal også lidt kedeligt. Jeg tror, det fungerer lidt anderledes at have i 2'er, eller have i 3'er. Jeg synes ikke, jeg har kunne finde et våben indtil nu, udover det var Fume Ultra Great Sword, som virkede decideret broken. Det synes jeg lidt, jeg har kunne i de andre spil. Men hvad synes du generelt om Dark Souls 3 så? Jeg synes, det er super fedt. Rigtig, rigtig god variation i miljøer og fjender. Der er nok de bedste fjender i nogle af spillene, synes jeg.
Der er rigtig, rigtig mange af dem, der hvad kan man sige, mekanisk fungerer lidt ligesom bosser. Altså, de har forskellige combo chains, eller angreb chains, og altså forskellige specialangreb, hvor man skal lære dem lidt på samme måde som bosser. Det er selvfølgelig meget nemmere, og kampen er meget kortere. Men et rigtig godt eksempel er de her evangelists, du møder i Undead Settlement og et par andre steder i spillet. De her tykke kvinder, der kaster magi efter dig. Sådan. De har en række forskellige angreb, som gør vidt forskellige ting, som man lidt er nødt til at lære. Og sådan er der rigtig, rigtig meget, der er i Dark Souls 3. Det synes jeg er super fedt. Det er på nogen måder måske det nemmeste af alle spillene. Mm. På nogen måder. Altså, det er lidt mellem det her og Dark Souls 2, men... Og det har, jeg har svært at finde ud af, om det er, fordi jeg har spillet de her spil så meget, og er efterhånden blevet god nok til dem til at... Altså, jeg får aldrig den samme oplevelse, som jeg gjorde med Dark Souls 1 for eksempel igen. Mm. Det har heller ikke fået, når jeg spiller tilbage og spiller Dark Souls 1. Der er det så betydeligt nemmere. Men det virker til, at tingen her er, at bosserne har meget mindre liv, eller tager meget mere skade, så kampen er meget hurtigere. Mm. Der er også flere bosser, i hvert fald inden mod slutningen, som sådan lidt one-shotter mig næsten, hvis jeg bliver ramt. Så altså, det er sådan lidt en risk-reward-ting, hvor en kamp kan slutte meget, meget hurtigt på enten den eller den anden måde. Jeg tror ikke, jeg har haft nogen bosskampe, hvor de har kørt længere end et par minutter. Mm. Heller ikke, når jeg vandt. Og det synes jeg, og det kan lyde træls, hvis man gerne vil have de her bosser, som man prøver sådan 30-40 gange, uden at klare. Men der var Ornstein. Jeg faktisk... Ornstein. Ja, Ornstein smøk, især hvis man vil dræbe Ornstein sidst, for en sweet rustning. Så bliver han rigtig svær. Nej, det er omvendt. Små er meget nemmere. Så til sidst? Ja. Det synes jeg ikke. Små er meget nemmere. Ornstein får et buttstomp, når han æder Små. Det gør det ikke. Små har et buttstomp. Men Ornstein beholder alle sine trælse rush-angreb for et buttstomp. Mm. Han er rimelig nederen til som den sidste. Ornstein er bare sværere end Små i det hele taget. Ja, det er måske ret. Men ja, det synes jeg i hvert fald. Men... hvad hedder det? Hvad var det, jeg vil sige? Bosstoppet er bare så nemt at undgå. Ja, men det er længe siden, jeg kan ud mod Ornstein. Så slår jeg ham tre gange, men svarer han da, så er det. Ja, ja. Men det, jeg prøvede at sige, var, at... Hvad var det, du prøvede at sige, Peter? Du har fuldstændig lydet, at det var fucking Ornstein. Ornstein har en revmaske. Han har jo en dragmaske på. En dragmaske. En dragon slayer. Ja, det ligner rev. Men altså, hvor der før var nogle af de her bosskampe, hvor det kunne føles som... Har du fundet det nu, Peter? Det skal jeg sige. Hvis du nu lader mig afbryde mig. Er du sikker? Ja. Hvor der før var nogle af de her bosskampe, hvor det kunne føles som, du brugte sådan 10 minutter til et kvarter på lige så stille og whittle them down, og så døde til allersidst og sådan noget. Sådan, det tager så lang tid at komme til det punkt igen. Jeg gider ikke igen. Og sådan. Ja. Den følelse er der ikke her, fordi altså, når du vinder, så går det hurtigt. Når du taber, går det hurtigt. Ja, det tror jeg, jeg foretrækker et eller andet sted. Og de fleste, de fleste bosser har bonfires nærmest lige udenfor sig. Okay. Så, det synes jeg også, de har haft indtil videre. Ja, så det bliver meget sådan... Man kan hurtigt komme igennem det. Man kan hurtigt komme tilbage til dem. Man kan hurtigt tabe eller hurtigt vinde. Ja. Jeg vil også sige, der er få bosser, jeg har skulle bruge mere end et par forsøg på. Mm. Men jeg er altså ikke lige kommet til en boss, som jeg tror er fuldstændig optional. Ret sent i spillet nok i virkeligheden hen mod slutningen. Som både er den mest cool boss, jeg nogensinde har set, de har spillet. Og umiddelbart, ud fra det ene forsøg, jeg havde på ham lige før jeg tog ned, virker som en af de sværeste bosser, jeg har prøvet. I hvert fald måske den sværeste boss i det her spil. Men for mig minder bosskampen mig meget mere om Bloodborne's bosskamp end Souls bosskampene. På den måde, at ikke sådan nødvendigvis gameplay-mæssigt, men fordi at Bloodborne-kampene gik også sindssygt hurtigt. Jeg synes kun, det er Chalice Dungeon bosser, der er. Blazers tager lidt tid. Den tog 2 sekunder for mig, Blades of Mercy. Det var, hun kunne bare one-shot. Det var sådan set det. Hmm. Jeg synes ikke, det tog så lang tid. Jeg synes generelt, kampen er meget hurtig i Bloodborne. En anden ting, det synes jeg er det samme. Jeg har oplevet i hvert fald i Dark Souls 3 indtil videre. Men en anden ting er også generelt, så synes jeg bare, nu sidder jeg og spiller Dark Souls 1 igen, for at sammenligne, og har spillet Dark Souls 2 osv. Den udvikling, der er kommet i animationerne og i bevægelsesresponsiviteten, eller hvad man kan kalde det, er den helt ekstrem. Altså, det er lidt, efterhånden er det lidt svært at gå tilbage og spille Dark Souls 1. Jeg synes, at Dark Souls 1 holder Demon Souls. Demon Souls er rigtig svært. Men jeg synes også helt klart, at Dark Souls 1 holder 100%, men det er bare... Altså, jeg sidder sådan og veksler lidt mellem, fordi det er sjovt at spille Dark Souls og sådan noget. Mm. Og når jeg så går fra at spille Dark Souls 1 til at spille Dark Souls 3, så sidder jeg bare og tænker sådan, åh, det er en herlig følelse. Ja. Yeah.
bare sådan, det går så hurtigt, det jeg kan løbe rundt, og det er dejligt. Det er et meget hurtigere og meget mere flydende spil, ja, end de andre har været. På nogle måder er det næsten endnu mere end Bloodborne. Altså, det ligger meget tættere på Bloodborne, men der er nogle ting, jeg synes føles mere organisk. Men Peter, lad os lige her til sidst, lad os lige komme ind på en meget, meget vigtig detalje her. Bloodborne og Dark Souls foregår i den samme verden. Nej. Det gør det. Jeg kan ikke se, hvordan du kommer frem til den punkt. Peter, kan du huske? Jeg ved ikke, hvad der er dumme søjler, som i øvrigt er det samme. Det er ikke det samme. Det er fuldstændig det samme. Det er træer i Dark Souls. Til Dark Souls, introen til, nej, stedet i Bloodborne, hvor man er, i den der drøm, Hunter Stream, det er det samme. Nej. Peter, så, okay, ellers så drømmer han om Dark Souls-verdenen. Måske er det bare en reference, Johannes. Peter, nej. Der er aldrig kun referencer, der er kun sandhed, Peter. Der er tonsvis af ting, sandheden er, referencer. At Bloodborne og Dark Souls foregår det samme univers. Men hvorfor foregår Demon's Souls og Dark Souls også det samme univers? Fordi der er ting, der går igen. Det vil det gøre det. Men det gør det ikke. Gør det da? Nej. Jo. Vidt forskellige lore. Giv mig en god grund til, at det ikke skal foregå i samme univers. Dark Souls universet er cyklisk. Det er de andre. Den samme ting gentager sig. Ja, ligesom i Bloodborne. Den ting, der sker i Bloodborne, er overhovedet ikke det samme, som det, der sker i Dark Souls. Cyklisk. Måske. Sådan lidt. Måske. Jeg er faktisk ikke engang overbevist om, det er. Ja, eller ikke helt, men... Men den har ikke noget med at link the fire at gøre. Prøv at høre, det eneste, jeg interesserer mig for, det eneste, jeg fokuserer på, det er de der søjler. Det kan de har skabt min virkelighed, Peter. Men, jeg så de søjler, men og jeg var overbevist. Men det er ikke søjler i Dark Souls 1. Peter, jeg så en post på Reddit, der viste mig de søjler. I know. Og så var jeg overbevist. Alle har set. Men det er ikke søjler i Dark Souls 1. Jo, det er altså. Det er træer. Nej, det er arch trees. Tre lignende søjler. Nej, det er arch trees. Eller søjlelignende træer, det ved jeg ikke. Men før ilden, der var verden grå og ens. Ja. Og der eksisterede kun arch trees og de udødelige arch dragons. Rigtig fedt, der kun eksisterer. Arch dragons. Ja, nice. Ja, fint nok. Og så forstener de der træer på tidspunktet, så bliver det søjler. Nej, de var forstenet altid. Altså, jamen, så er de stadig bare forstenet, så er de søjler. Hvad er forskel på træer og søjler? Alt før ilden var hverken dødt eller levende. Altså, det var ligesom en søjle. Okay. Peter, du vil ikke overbevise mig. Apropos alt det der med lore, så vil jeg sige, altså, jeg synes, Dark Souls 3 er virkelig, virkelig fremragende. Altså, det er svært for mig. Hvis man nu skulle give en karakter på en 1-5 skala, for eksempel, eller sådan noget, så er det svært for mig at argumentere for, at det ikke skulle være på 1-4 skala. Det kan vi også godt sige. Så er det svært for mig at argumentere for, at det ikke skulle være 4, hvis det bare står på sin egne ben. Det er 4. Fordi det er så fremragende. Altså, i virkeligheden synes jeg lidt, alle de her spil for mig er så fremragende, at jeg vil give dem alle sammen 4. Den eneste undtagelse, og det er sådan en hindsight, det ville måske være Dark Souls 2, som jeg ville tage. Ja, jeg kan godt lide Dark Souls 2. Dark Souls 2 er klart det svageste af dem for mig. Men Dark Souls 3 har sådan, det er et fremragende spil, men det mangler noget, som jeg synes, alle spillene har manglet, med undtagelse af Dark Souls 1, og det er den fremragende historie. Ja. Det er sådan set ikke for at sige, at loren i Dark Souls 3 er dårlig nødvendigvis eller noget, men det er alt sammen meget vagt og sådan lidt uforløst, ligesom det er i Bloodborne for eksempel. Der er en meget tydelig historie i Dark Souls 1. Og det er der for eksempel også i Dark Souls 2, den er bare betydeligt dårligere. Mm. Hvor Bloodborne og Dark Souls 3 er meget uforløste på en eller anden måde. Bloodborne fik mere forløsning gennem DLC'en og sådan noget, men der er heller ikke, altså, det er alt sammen mere lore, og det er det også i 3'eren her, der er ikke noget plot rigtigt, og det er der lidt i Dark Souls 1. Ja, lidt ikke, ikke nødvendigvis, men der er ikke noget plot i Dark Souls 1, altså i det du foretager dig, men i loreen, i baggrundshistorien, er der sådan et fra start til slut plot om Gwyn, og det synes jeg er en mega spændende historie. Det er vildt fortrædet, og det leger med alle de ting, jeg rigtig godt kan lide tematisk i historier. Og de kommer til, altså de henter jo til det rigtig meget i Dark Souls 3, sådan, at der er direkte referencer til Gwyn og sådan alt det her. The first linking of the fire. Altså den sande held i Dark Souls 1 er framed. Det ved vi godt. Nej. Han ser rimelig awesome ud på det. Det gør Karth også, men du har ikke set Karth. Men Joel er den sande held i Dark Souls 3 på samme måde. Jeg vil bare sige, hvis man møder en person, der hedder Joel, så skal man gå hen til ham, og så skal man bare gøre alt, hvad han siger. Okay, Hans, kan du huske, at jeg snakkede om, at jeg ikke ville gøre, hvad han sagde? Ja, det gjorde jeg selvfølgelig. Selvfølgelig gjort det. Ja, har du gjort det? Selvfølgelig. Har du gjort det til ende? Nej, ikke endnu. Okay. Men det er en god idé. Ved du, hvad det gør? Nej. Det ved jeg. Peter, jeg havde en lang diskussion om, hvorvidt man skulle føje en meget hyggelig mands mærkelige lyster. Og det synes jeg selvfølgelig, man skal have. Han er flink, han hjælper en. Klam skildpadde fyr. Jeg elsker skildpadde fyr. Altså jeg vil sige, det er ikke nødvendigvis en dårlig ting at gøre overhovedet. Og det fører til noget.
som du kun kan få på den måde. Nice. Det er rimelig substantielt også, men det kræver dog, altså, det er basically starten på en rimelig lang og rimelig involveret questline, som kulminerer i noget. Peter, vidste du, at man i Dark Souls 1 kan blive inficeret med sådan en parasit, sådan som man til sidst får sådan en mærkelig hoved, der kan skyde en orm mod, altså? Ej nu. Vidste du, at der i Dark Souls 1 er sådan en underlig lille humanity-bille fjendeting, som man i årvis ikke vidste eksisterede, fordi den kun dukker op sådan en eller en million gange, eller sådan et eller andet, sådan latterligt. Der er sådan to forskellige af dem, eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad det er, der det. Jeg tror, det er lavet med, hvis man enten har mega meget humanity, eller har invaderet sådan mega mange gange, eller et eller andet, så er der en lille chance, for den popper op. Vil du være sammen med Dark Souls 3, eller? Nej. Insight. Jeg elsker Insight. Ja. Yeah. Det er så godt. Jeg kan godt lide, når det stacker på den måde, ligesom det også gør i Dark Souls 1 med Humanity. Mm. Bortset fra Dark Souls 1 med Humanity, der mister du, når du dør. Yep. Og det er også lidt nedad, for det var sådan, du farmede ting, der var ved at have højt Humanity. Jeg kan godt lide Embers i det her. Dels fordi det giver dig den der sweet boost til dit health. Dels fordi det ser mega cool ud, når man sådan er fyldt med gløder og alt muligt. Så Embers, hele det her Dark Souls 3-ideen, det er sådan noget Cinder, Ember, halløj, ja, hvor man alt brænder alt af ild grundlæggende, og så finder man sådan nogle Embers ting, som man kan bruge til at få lidt ekstra HP, ja, i en periode, hvilket egentlig er sådan den eneste grund til, at det skulle være træls at dø i Dark Souls 3, fordi man har brugt en af dem. Ja, altså, og så mister du din souls. Jo, det er klart, men altså, hvor andre spillene har været sådan rimelig, og så er der en straffet der rimelig hårdt, så er der en anden ting. Ja. Det er spændende. Den skal du nok komme til at blive. Fedt. Den er ikke sådan vigtig, eller det er ikke sådan, at det har sådan konsekvenser for dig, men der er en anden ting, nice, som det gør, når du dør. Det er man til en mærkelig ord. I wish. Men Embers er rimelig plentiful. Du finder dem sådan lidt over det hele. Ja. Og du kan farme dem. Og du kan købe. Efter en til sidste spillet kan du købe sådan rigtig, rigtig mange af dem inden deres Shrine Handmade. Noget af det, jeg faktisk ikke kan gøre klip i træerne her også. Bare lige, det er et rimelig vigtigt emne, som jeg lige kom til tanke om. Hele det her med NPC'er og questlines, dem var der ikke rigtig nogen af i Dark Souls 2, og der var heller ikke rigtig, der var lidt af det i Bloodborne, men det var meget korte og sådan. Dark Souls 3 går sådan rigtig meget tilbage til 1'eren, på den måde, der er rigtig mange NPC'er, og de har, rigtig mange af dem har en forholdsvis involveret ark, og som slutter med et eller andet. Og jeg vil sige, i løbet af mit første playthrough her, hvor jeg har været rimelig forsigtig, der har jeg i hvert fald mistet 3 eller 4 MC'er. En fordi jeg faldt ned på hovedet af ham, og han blev sur, og jeg måtte slå ham ihjel. Ja, du blev ret ked af, at du skrev til ham på et tidspunkt. Ja, jeg tror, han var nar alligevel. Så. Et par andre, du har ikke gjort det? Nej, et par andre på grund af dumme beslutninger på min tid. Okay. Det er altid, vi starter. Jeg mistede min bedste ven. Han var så sød. Og der er en lille rosin, der sidder på tronen. Nej, desværre ikke. Han er lidt sweet. Han er rimelig god. Lotleth. Peter, jeg tror, det var det for vores diskussion om Dark Souls 3. Dark Souls 3 er ude i dag, når du hører den her podcast, og det kan vi godt lade med, at man køber, kan vi ikke? Jo, det synes jeg. Hvis du kan lide Souls-spillene, også hvis du ikke kan, det er faktisk et rigtig godt sted at starte. Det tror jeg. Ikke nødvendigvis lovmæssigt, men gameplaymæssigt er det et rigtig godt sted at starte. Det er måske svært at gå tilbage til de andre efterfølgende. Men jeg tror, det er fint at gå tilbage til Toren og Bloodborne i princippet. Ja, Bloodborne i hvert fald kan du sagtens gå tilbage til. Jeg vil sige, det er næsten ikke værd at gå tilbage til Toren, du skal hellere gå tilbage til etteren, men altså selv hvis du kun spiller det her, så er det fint. Altså du behøver ikke noget af den viden, du har fået fra de tidligere spil, for at kunne vide det her overhovedet. Omvendt, hvis du har spillet de tidligere spil, især etteren, så vil der være en hel masse sweet referencer, som vil glæde dig en lille smule. Og jeg har leget med både PS4-versionen og PC-versionen. Jeg kan klart sige, at PC-versionen er den, man skal have fat i. Jeg har faktisk hørt, at den skulle være betydeligt mere ustabil end de andre. Det har jeg ikke oplevet. Jeg har haft en underlig bug, som der er flere, der har haft, men man kun kan vælge at være knight i starten, ja, ja, så crash spillet. Men det er bare sådan en, vi har fået spillet ret tidligt og testet det. Men ellers har jeg oplevet en ultra, ultra god framerate, selv på ikke specielt kraftige computer, og rigtig, rigtig flot spil. På PlayStation 4 er, det kører fint, og jeg har ikke oplevet det bugs på PlayStation 4. Det kører så lidt, der er nogle områder, hvor det er faktisk. Vi optog en video på siden, hvor jeg pludselig oplevede nogle framerate-problemer. Det jeg fandt ud af, var årsagen til det, var, at jeg var online. Jeg har hørt, folk har andre problemer også end det specifikt. Altså jeg oplever en gang, når jeg spillede dykker, jeg har oplevet et hard crash, hvor den savede lige inden, så det var ikke noget problem. Men som udgangspunkt er frameraten solid og stabil. Det jeg har hørt om PC-versionen, som angiveligvis skulle være blevet i hvert fald delvis patchet nu, er, at
det, PC-versionen har områder, hvor frameraten dykker usandsynligt meget. Ja, det skulle være passende. Jeg har ikke oplevet det selv, men... Altså sådan virkelig voldsomt meget. Altså, men det skulle være blevet i hvert fald delvis løst nu. Ja, altså for mig har det kørt rigtig, rigtig godt, og det er sjovt at gå tilbage til Dark Souls 1, fordi der er et eller andet med mine indstillinger, som gør, at jeg ikke kan bruge det DS-fix. Det virker bare ikke. Så okay. Ja, det crasher bare. Jeg forstår ikke rigtig hvorfor. Så det har bare droppet, og så spiller jeg bare spillet, som det er normalt. Det kører meget dårligere end Dark Souls 3, fordi det er fuldstændig uoptimalt. Ja, hvis du ikke kan køre DS-fix, så er det lidt fras. Så det er sådan lidt, altså det her, det kørte vidunderligt for mig i sammenligning, så jeg kan godt anbefale PC-versionen, men det er svært at sige, der var nogle pre-launch bugs, så yeah. Må jeg se, om vi kan undgå. Altså, PS4-visionen, vi optager det her, er det også dagen inden spillet udkommer. Yeah. Så. PS4-visionen har i hvert fald været stabil, men jeg synes, jeg vil helt klart foretrække frameraten og yeah, den flotte grafik på PC. Hvis du ikke kan spille det på PC, så er det helt, helt fint at spille det på PS4. Det er sikkert også fint at spille det på Xbox. Sikkert. Lidt lavere opløsning, lidt mere ustabil framerate, men ellers sikkert også fuldstændig spilbart. Sikkert. Og det er sådan set et pænt spil på alle platformene. Men lad os høre alle vores nye lyttere fra Eurogamer derude. I kan skrive ind til os på noget om film. Noget om film, snabel@gmail.com. Ja. Primært er en filmpodcast, som I kan finde over på nogetomfilm.com eller på facebook.com/nogetomfilm. Men prøv at skrive til os, hvad I synes om programmet, formatet her. I kan også bare skrive det i en kommentar ind på Eurogamer, eller hvor I nu har lyst til at gøre det. Og så er I jo velkommen til at komme over og lytte til noget filmpodcast, hvis I har lyst til det. Yeah. Så tak fordi I lyttede med, og tak fordi du var med, Peter. Det var så lidt. Vi snakkes ved igen en anden god gang. Yep. Hej hej. Nu skal jeg tilbage igen for Dark Souls 3. God idé.